Og jeg vil nu bevise produktreglen. Og sætningen til produktreglen, den hedder, at hvis vi har et produkt med to funktioner, som vi ønsker at differentiere i punktet x0, her f gange g som to funktioner, der vil vi gøre det sådan, at vi tager den første funktion differentieret gange den anden funktion udifferentieret, plus den første funktion udifferentieret gange den anden funktion differentieret. Da vi fra start af regner med, at både f og g er differentiable i x0, kan vi finde de to differentialkvotienter. I den her sammenhæng vil det være henholdsvis f mærke af x og g mærke af x. F mærke af x vil vi finde som f af x0 plus delta x minus f af x0 divideret med delta x vil være gående mod f mærke af x0. Og g af x0 plus delta x minus g af x0 divideret med delta x vil være gående mod g mærke af x0. Det gælder dog kun, når delta x er gående mod 0. Og for at bevise den her regel, der vil vi så gå ind og bruge tretrinsreglen. Og første trin i tretrinsreglen går ud på, at vi skal finde funktionstilvæksten for funktionen f gange g, altså delta y. Den har vi jo stående heroppe i de øverste led her, så den kan vi sætte ind, hvis vi ganger de to led sammen. Så der kommer til at stå f gange g gange x0 plus delta x minus f gange g gange x0. Hvis vi spreder det ud for at ophæve parenteserne med f gange g, vil der stå f gange x0 plus delta x gange g gange x0 plus delta x minus f af x0 gange g af x0. Jeg skal lige rette, at der står f af x0 plus delta x og g af x0 plus delta x. Det næste trin i vores bevis vil så være at finde vores differenskvotient. Og en differenskvotient er jo som bekendt delta y divideret med delta x. Da vi lige har fundet delta y, altså funktionstilvæksten ovenover, vil vi dividere det her med delta x, og det giver os så samlet vores differenskvotient. Vores problem nu er, at vi kan ikke finde grænseværdien for h gående mod 0. Så det vi gør, er, at vi går ind og lægger et led til. Og så længe vi sørger for, at det her led giver 0 som resultat, må vi gerne lægge det oven i vores differenskvotient. Og der kan jeg se, at vi har fået lavet en fejl heroppe, så jeg tager lige og sletter den her række. Det var lidt for meget. Vi prøver lige en gang til. Vi kan faktisk tage og slette hele den her. Så kopierer vi den her ned igen. Altså vores differenskvotient. Og så indsætter vi her, det her led, indsætter vi plus. Og så indsætter vi f af x0 gange g af x0 plus delta x. Det var første led, vi skulle indsætte. Nu skal vi så minuse med det samme led igen bagved, for at få det til at give 0. Så vi tager det samme led og sætter bagerst det her led og minuser med det. Så vi har plusset og minuset med det samme, og derfor må vi gerne lægge de her led til. Og det vi så kan gøre nu, da vi har indsat de her led, det er, at vi kan gå ind og finde vores differenskvotienter. Vi kan finde f af x0 plus delta x minus f af x0. Den kan vi se her. Den har vi indsat i en parentes, og så har vi sat det sidste led udenfor. Og det samme med g af x0 plus delta x minus g af x0, differenskvotienten til g, så vi har indsat her med det sidste led stående udenfor. Det vi så kan tillade os at gøre nu, det er, at vi først kan splitte den her brøk op i to, en for hver differentialkvotient, og derefter kan vi rykke faktorerne ned, så de står foran. Det vi så vil gøre her i tredje trin, det er, at vi vil finde vores differentialkvotient. Det vil vi gøre ved at lade delta x gå mod 0 for faktorerne, altså de led vi har stående her. Hvis vi lader delta x gå mod 0 for g af x0 plus delta x, så bliver delta x til 0, hvilket efterlader os med g af x0. Og hvis vi lader delta x gå mod 0 for f af x0, så får vi f af x0 igen, for der har vi ikke noget inkluderet med delta x. Så den sidste linje, vi kommer til at have stående her i vores bevis, det vil så være vores differentialkvotient. Da vi har lavet delta x gå mod 0,
kan vi indsætte vores første faktor, g af x0, gange med vores første differentialkvotient, f mærke af x0, plus vores anden faktor, f af x0, gange vores anden differentialkvotient, g mærke af x0. Så det vi så ender med at have stående her, det er vores første funktion afledt, altså f mærke af x0, gange vores anden funktion ikke afledet, g af x0, plus vores anden funktion afledet, g mærke af x0, gange vores første funktion uafledet, f af x0. Og da vores sætning lød af differentialkvotienten for de to funktioner f gange g mærke af x0, skulle den være f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0, har vi nu bevist sætningen.